hvorfor skal der være så mange empty ting? Ved jeg ikke. Zombie apocalypse. Løb ud igen. Ja, jeg bader. Spiller du i første person eller tredje person? Tredje person. Okay. Så burde du egentlig have set mig, at jeg løb bader. Ja, det så jeg ikke. Kan man ikke komme ind i dem her overhovedet? Nej. Der er nogle af dem, man ikke kan, og så er der nogle af dem, man kan. Det er trist, fordi du kan altid se det på vinduerne, har jeg lagt mærke til. Hvis du kan se det rum bag vinduerne, så betyder det, så kan du komme ind i bygningen der. Hvis der bare er lukket, og det bare sådan facade, så er det no-go. Så vi kan kun komme ind i poppen herovre. Vi skal på pop, vi skal på pop. Yes. Det er du som kaldte det en kirke. Så skulle jeg se ud ligesom det her. Og var det ikke derinde, vi lige har været? Nej. Om løb udenfor i stedet for egne, så den var med at skyde den. Faktisk er mange skud med. Ja. Hvorfor kommer du ikke ind i poppen i stedet for? Ja, jeg også. Jeg slår bare i den anden side. Ja. Oh shit, nu har jeg ikke lavet skud. Kom til mig! Du skal ned. Fuck, der er mange. Hvor fanden er du henne, mand? Jeg kommer ind nu. Ja, jeg er ind nu. Pink er der, som tager lige. Jeg kommer døren her. Kommer der kraftigt ud med et par stykker mere her. Skynd os at løbe om på Anders. For helvede, mand. Arne? Ja? I'm fucked! Sådan der. Yes, puffa. De kom bare fra begge sider, mand. Okay, hvor er du henne? Jeg er ovenpå. Er du ovenpå? Okay. Ja. Jeg er altså ude ved, på vejen igen her. Jeg kommer ud. Jeg skal lige se, hvad der var heroppe. Oh shit. Kom ikke, kom ikke. Ah, jeg kommer. Hvor er det? To sekunder, der er du mere. Anders, jeg har noget, vi skal gå med. Ja, men lige nu der er mange zombier her. Oh shit, så løber jeg ind på toilettet, mand. Bare gå udenfor. Kom udenfor. Ja, jeg tager lige den anden vej ud her. Den vej. Jeg kommer lige ud på vejen. Ja, her. Ja, jeg kan også se dig. Se, hvad jeg er hunden. Hvad har du fundet? Kan du ikke se mig? Åh, du har fået militær grej på. Ja, jeg har også en til dig. Åh, oh, nice. Jeg skal bare væk fra alt det her. Wow, nice. Ja, vi kan komme op på klokketårnet herovre. Super. Vi kan ravle op herovre. Jeg følger mig efter dig. Jeg vil også have militærtøj på og være total militær. Du skal bare scrolle, og så skal du gå op her. Kravle op, mand. Sådan der. Kan de kravle efter, egentlig? Ja, de kan godt kravle op, så, men det tager lidt længere tid. Jeg smider den op. Ja. Der står det en terroristuniform. Galaxus. Ligger der. Ja. Så kan vi lov til at tage den her. Take it. Tag det lidt stille for den. Oh fuck, så kommer de med. Kan du ikke tage den på? Jo, men jeg skal bare lige væk. Hvad fanden blev den af der? Red Tardist. Så er der en der, Arne. Kom, broder. Grav dig ned herovre. Bum. Der. Kæft, hvis jeg har gået. Vi er lige epic. Kæft, der er mange zombie hernede, mand.
Det er faktisk ret stressende. Pisse irriterende, synes jeg. Nu kommer de hen til os. Det er godt, du trækker mig. Det kan jeg. Det er fantastisk. Au. Oh shit. Jeg bløder. Det er også. Fuck my life, mand. Løb, Anders. You have to run. Okay, oh crap. Åh, oh, fuck, vi mister blod, mand. Kæft, det er tændet, der er så mange zombier. Ja, vi skal ud. Vi skal finde... Der er ikke flere skud til dem. Sjovt, sniper. Kom så, Arne. Vi skal finde en halv, vi kan komme ind i. Et eller andet. Så vi ligesom kan bandasere os selv. Er der ikke en halv her et eller andet sted? Kan vi komme ind? Kan vi komme ind der? Hey, der er en spiller. Hey, friendly! Friendly! Du må ikke skyde, Friendly! Vi skyder ikke. Good guy! Åh, Arne, her er en stige. Hvad sker der? Bløder! Hold op, mand. Lad nu være, Mads. Åh, for helvede. Hjælp! Mange tak. Arne, kom op, jeg har noget bandage. Ja, prøv op. Jeg synes, det er hver gang, vi ser en spiller. Fred! Ja, jeg er op. Bandage. What? Vi kan ikke stoppe i bundningen. Har du blood bag? Nej. Jeg kommer lige og giver en. Hvor fanden er du ham? Ja, op. Der er du. Okay, jeg dropper lige en... en bandage. Jeg har bare givet den med det samme. Jeg har også noget painkiller her, så vil have det. Ja. Hvad burde du have fået blod nu? Freddy! Skulle du ikke have det der? Hva? Skulle du ikke have det, jeg lige droppede til dig? Jeg prøver at tage det med den. Du skulle i vejen. Sorry. Der var jo så, Freddy! Åh, er der noget andet her? Helt, man kan ikke komme videre herfra. Hvad er der her? Skal jeg lige op og lukke? Hvor alle kan se mig og skyde mig, hvis de har lyst. Nej, der er sgu ikke noget her. This is Sparta! The fuck, Arne. Hey, de kommer op. Hvem? Sammen med det. Oh crap. Hvad sker der? Jeg har 6 bud. Jeg starter ikke flere skud. Oh shit. Jeg kan godt lide det. Det er han og min, Jeg tror, det var dit kilde, det der. Klik. Så fejrer du mig, dit svin. What the fuck, Arne? Kom. What the hell? Klik. Fuck dig, ja. Er du galt? Ja. Du ved, det der tillid der. Hvad? Nej, der er ikke flere skud i. Kom over den. Det skal du sige. Det var bare noget, du opdagede, da jeg sagde det. Hey, der løber ikke herovre. Friendly!
for shit, det er sådan en venner. Er han spiller herovre? Ja, hold han der. Lad os slippe hen til ham. Friendly, friendly, friendly! Han nakker også, Arne. Lige meget. Hvor bliver han af? Friendly, friendly, friendly! Han siger ikke noget. Where are you? We are not gonna kill you. Friendly, friendly, friendly! Friendly. Ikke skyde, drenge, ikke skyde. Jeg har ikke flere, jeg har ikke flere skud, bare rolig. Bare rolig. Hvad hedder han? Kom her. Det er gæst. Jeg er helt enig. Det tror jeg. Det ved jeg ikke. Det er Gustav! Anders, det er Gustav! Ja, det går ikke. Det ved jeg ikke. Nå, lad os gå videre. Yes. Det var ikke udgangen, det der. Åh, hvor fanden er du nu hen, Arne? Udenfor. Jesus Christ, man. Jeg ved ikke, hvor du er nu. Lidt forkert, hva'? Arne, jeg er fadet vild. Kom tilbage til rummet. Jeg er her. Okay. Kom. Ja. Nej, men nu har jeg officielt heller ikke flere skud. Heller ikke dig? Nej. Hvad gør vi så? Åbner på det bedste. Friendly, friendly! Ja. Bare standard. For helvede. Jeg får trykket på alt muligt i øjne. Wow, så ligger jeg mig ned i græsset. Hold nu op, mand. Hvad lige, Arne? Skal du have mere blod, Anders? Nej, det var fordi, jeg kom til at trykke på noget forkert, jeg ikke skulle trykke på. Det var, jeg trykkede på... på, hvad fanden hedder det? Crouch. Ah. Og så trykkede jeg igen, så kom jeg til at lægge mig ned. Og så lidt... Men vil du have noget mere blod? Nej, det er meget. Det er fint. Det er fint. Det er trist, men den kan ikke komme ind i nogle af de her bygninger, der er her. Ja. Det giver ikke mening så, synes jeg. Friendly, friendly. Det er bare standard. Friendly! Gigabar! Friendly! Leave us alone! Jeg har en humanity på 2810. Ej, min er stadig lidt. Hvad er din på? 589. Før var den på 549. Wow. Må du prøve at skyde dig? Nej. Piu, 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 piu. Oh fuck, der er en zombie. Vi skal have en lille leje her. Jeg synes altid, der er sådan en zombie. Jeg synes, det er lidt irriterende, at man ikke kan gøre noget med dem. Ja, man mangler lidt den der mulighed, at man lige kan slå dem eller et eller andet. Uff, jeg er over på elektro. Ja, det er det. Det kunne være fedt, hvis vi kunne få en bil. Ja. Slap vi for at overrupe. Friendly, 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 friendly. Og bare køre mig over, og køre videre. Et hold er glemt ude på vejen. Det er det, jeg synes, der er trist med modet. Der er ikke så mange bygninger, man kan komme ind i. Pisse ja. Ikke altså, jeg vil sige, jeg kender ikke modet så godt. Så jeg har ingen idé. Det gør jeg. Og standalone, det er meget bedre, Anders. Jeg siger det bare. Okay. Jeg tror, der er sådan en stald, vi kan komme ind i den her. Ja, stald for the win. Jeg synes altid, ham der Shark, der han dør. Oh, er det ikke sådan en... den her, den kan vi da komme ind i. Der er to, vi kan komme ind i. Jeg tager den her. Så napper jeg den anden. Jeg håber på, at vi finder noget våben. Han er shotgun. Nå, hvorfor er det altid dig, der skal finde ting med? Det ved jeg ikke. Det finder bare crap. Du er crap. Fuck, kæft. Jo, der er sgu da en double barrel shotgun her. Jeg har absolut... med to skud. Det gider jeg ikke engang slemme med.
fuck den. Hvad er det her? En bandage, oh yes. Water bottle, fucking nice. Hvad så, er du stadig ind i den anden? Nej, jeg løber over i den anden. Ja. Ja. Det var jeg. Du har da ikke kendt, hvor jeg er. Nej, jeg løber, der er tre. Hvad? Der er tre bygninger, du kan gå ind i. Hvad? Ah, derovre. Du hørte ikke noget? Nej. Hvorfor er der en zombie på vej op ad trappen med ham? Fordi den var efter mig. Og prøv at skyde. Hey, jeg har makro på, skal vi se på hullet, jeg kan bruge de her 8 skud her. Er du klar? Ja. Hvad er det? Og vent, tager. Der er en zombie. Det er rigtigt. Nu er der 2. Det er rigtigt. Og nu er der 3. Og 4. Vi lever bare, Anders. Hop over hegnet, Anders, det kan vi ikke! Vi går på hegnet. Og den der. Flot hoppet. Hvad så igen? Det så slet ikke dumt ud. Nå, jeg hopper ikke over. Ja, det gør jeg. Og så bare videre. Hey, der er et hus, man kan komme ind i der. Ja. Jeg tror ikke, der er noget inde i den. Tror jeg da ikke. Jeg synes ikke, det er så tit, man finder noget, noget awesome til de der små hus der.